Hvad fanden er det der? Der er et nummer. Ej, det skal da lige slå ind. Nu. Hej, hvem er det? Jeg ved, hvem du er. Hvad vil du? Det finder du sådan ud af. Nu er jeg parkeringsskilt her. Rød grøn spillet starter nu. Reglerne er følgende. Løb på grøn, stop på rød. Sådan der. Nu skal vi tage blodtryk på ham, for at se, om han stadig er i live. Det vi gør. Vi putter armen ind. Og det skal selvfølgelig være venstre arm, da det er, at vi skal kunne se måle trykket mest præcis. Nu har vi fået den på. Nu skal vi trykke til den her. Det er det systatiske, det øverste. Nu pumper den lige luft ind. Det systatiske, det pumper blod ud i kroppen. Det er det, der bliver målt øverst. Og det distatiske, det er, når hjertet udvider sig for at trække blod ind i hjertet. Så tæller den op her. Og når den så er taget helt op, og der er nok luft i, så begynder den at vurdere det her blodtryk. A few moments later. Nu er resultaterne inde, og hans blodtryk er altså sys 121 over dia, altså 79. Han er i live. Spillet fortsætter. Runde overstået. – 15 sekunder tilbage. Au, det gør nok ondt. Det tror jeg, du har ret i. Velkommen i studiet i dag, Theo. Tak. I dag der kommer vi til at snakke om blodtryk og konsekvenserne på kroppen. Ja. Ved du noget om blodtryk? Nej. Nå, okay. Men blodtryk det måles som trykket, der kommer på arteriernes vægge. Og det er det, der bliver målt, når man måler blodtryk. Man har det systoliske og det distoliske blodtryk, hvor det systoliske er, når blodet bliver pumpet ud i kroppen ved hjælp af arterierne. Og det distoliske, når hjertet suger blod ind og udvider sig. Blod bliver ført rundt ved hjælp af arterier og vener. Hvad sker der, når ens blodtryk bliver forhøjet? Jamen, det der sker, når du har et for højt blodtryk, det er, at det kan slide dine arterier, men også dit hjerte, så din hjertekammer kan blive slidt. Det kan føre til sådan noget som blodpropper og værre effektivitet af hjertet. Hvad vil når det modsatte lavt blodtryk? Ja, men for lavt blodtryk, der kan der ske forskellige ting, som for eksempel besvimelse eller svimmelhed. Det sker fordi, at de forskellige dele af kroppen ikke får nok ilt, og derved ikke kan fungere. Sådan noget som organer, din lever og sådan noget, det kan begynde at svigte, hvis de ikke modtager nok ilt. Så det er vigtigt, at du har et stabilt blodtryk, som pumper nok ilt rundt i kroppen. Hvad er forskellen på arterier og vener? Nå, vener? Ja. Jamen, dem nævnte jeg tidligere. Altså arterierne er dem, der pumper det friske blod, der har været igennem lungerne, som pumper
blod, der er ildfyldigt ude i kroppen, hvor venerne de så fører det tilbage. Så venerne de skubber, for eksempel hvis det er nede i fødderne, og det skal op, så bliver det ved hjælp af venerne med stille og roligt blodet op til hjertet igen for at blive iltet. Så hvis vi ser den her video her, opstillingen, som du så før, så er der nogle fejlkilder, der indgår. Det kan være sådan noget som, at personen, som vi tester det blodtrykket på, ikke sidder lodret op, som egentlig er en af kravene, når man tester blodtryk. Så det er en af fejlkilderne, der indgår i det her. Er der andre spørgsmål? Nej. Nå, men så var det godt at have dig i studiet i dag. Tak for det, Theo. Tak for det. Please like and subscribe and leave the bell notification on.